dag og rigtig hjertelig velkommen til mit navn, Dan Carsten Kramer. Jeg håber, at jeres dag den er lige så fabulous som min. Hvorfor skulle den så ikke være dag 1? For det første, så er der en video fra min side af. Det er jo mega fantastisk, men derudover så er der også kommet en ny DLC til Crusader Kings 3. Der er kommet en DLC, der hedder The Royal Court, og jeg har lige kort spillet med ham, der står her. Bare lige for lige at finde ud af helt præcis, hvad for nogle mekanismer der er. Men jeg tænkte, vi skulle starte en helt ny, en helt ny serie med Crusader Kings 3. Mest af alt fordi, selvom at vi har alle mulige andre spil, som der også ligesom er kommet, så Crusader Kings 3, det er faktisk et spil, jeg bliver ved med at vende tilbage til. Fordi jeg synes faktisk, det er mega, mega, mega hyggeligt og mega fedt at sidde og spille. Og så kan jeg godt lide det der historiske aspekt, der er bagved. Det tænker jeg, det har jeg allerede fundet ud af og alt muligt andet gejl. Men der er kommet en ny DLC til Crusader Kings 3, og jeg tænkte, vi skulle lige tage et lille bitte kig på, hvad det er, at vi rent faktisk, hvad det sådan betyder. Det betyder faktisk, at jeg tror faktisk, det er nemmere at vise in-game, end det er at sidde og lave en hel masse andet. Så det vi gør, det er, at vi tror, at vi laver et new game. Og så skal vi lige finde ud af, hvad det er, vi sådan har lyst til at gøre. Og det jeg tænker, det er, at vi vælger Wrath of the Northmen. Og den her gang her, der gider vi altså ikke spille som vikinger og alt muligt andet gejl. Jeg sad faktisk og funderede over, at vi skulle spille som Earl Alfred of Wessex. Mest af fordi det er sådan set rimelig okay. Også mest for, at jeg kan vise nogle af de nye elementer, som at der er i forhold til Crusader Kings 3 og så den nye DLC, så skal vi være føderale. Altså, vi skal ikke være tribal, ligesom alle de her, hvor man kunne selvfølgelig godt starte som viking og så være tribal, og så den vej gennem arbejde sig ind i det. Men vi får altså nogle flere aspekter med, hvis at vi er føderale, og det er Earl Alfred. Alternativt, Og så tænker jeg, så må jeg tænker, vi starter som Earl Alfred. Mest af alt fordi, det kan godt lade sig gøre, så kan vi altid vende tilbage til vikingerne. Jeg har også en idé om, at vi måske på et eller andet tidspunkt skulle prøve at se, om ikke vi kunne restore Roman Empire, altså Italien og alle de der andre ting, og så se, om ikke det kunne være, vi også skulle prøve at gøre det. Der er også nogle andre ting, vi sådan skulle prøve at spille. Men jeg tænker faktisk, at vi vil spille som Earl Alfred. Vi starter godt nok kun som Count of Dorset, men det er ikke så ringt, at vi er 18 år gamle, som ting siger, og der er en masse ting, som vi sådan ligesom kan arbejde videre med. Sådan rent game rules, så der kommer nogle nye nogen. Sådan helt kort, vi har lige slået til, sådan, så det er Iron Man, sådan, så vi kan få achievements med. Det er jo dermed havde jeg også sagt, så er der heller ikke nogen mods med, så det er fuldstændig clean. Der er ikke noget som helst med herinde. Men nogle af de ting, som der er kommet med af de nye, det er sådan noget som Realm Stability. Der er noget, der hedder hybrid kultur. Og det er sådan noget med, at så kan man, altså det er en kultur, som man kan lave som, hvor man kombinerer to forskellige kulturer sammen og sådan nogle ting. Det har jeg ikke lige prøvet endnu. Så lang tid er det ikke rigtigt, men det er noget med, at der kommer til at gå nogle år. Og så er der noget med, i forhold til restriktioner. Jeg har overhovedet ikke pillet ved nogen som helst der, og diversiteten i forhold til, og de her, altså der er forskellige ting at sige med hensyn til det her kultur, fordi hele DLC'en til Royal Court, den handler om kultur, men der er bare nogle flere elementer med, som der er super, super, super fede. Måske jeg faktisk, inden vi lige starter med at sige, at vi gerne vil spille som Earl Alfred, så går vi lige hernede ind i, og så trykker vi på Create, eller Play as any ruler in 1867, Create your own rule. Mest af alt, så det tager vi lige. Det tager vi lige i stedet for, fordi der er faktisk nogle mega fede elementer lige præcis til den her del her. Godt, så er vi her på callet. Hvis nu vi gerne vil lave vores egen ruler, der er faktisk kommet nogle nye elementer. Der er ikke kommet noget, der er ikke rigtig kommet noget nyt til selve kortet. Hvis man sådan lige klikker, nu skal jeg ligesom finde den rigtige hernede, så kan man se, så er vi jo stadigvæk alle de her normale kulturer, som der er rundt omkring. Så der er grækere, og der er butyrer, og hagavanka, og beduiner herover. Der er noget fransk, og der er noget octavian, og hvis vi sådan scroller lidt længere ind, så er der basker, og der er viskots, og der er anglo-saxon, altså englænder, og så er der piks og gaelic og irish, og hvis vi bladrer længere herover, så er der nogle herover, som jeg overhovedet ikke aner en dadel om, hvad fanden det er for nogen. Så hvis der er nogen af jer, der kender en hel masse til indisk kultur, så er I rigtig hjertelig velkommen til at skrive det. Hvis der er nogen af jer, der kender en hel masse til mongolsk kultur, så er I også rigtig hjertelig velkommen til at skrive det. Hvis der er nogen, der kender noget til
det der ligger her, så er I også velkommen til at gøre det. Der, vi har nogle russere, vi har nogle, så er vi af finner, samer og så videre, så videre. Så der er alle de her forskellige kulturer, og dem kan man sådan ligesom arbejde ind i. Der er også noget med sprog, som man ligesom sådan kan vælge ind og sige, hvis nu man skulle få lyst til det. Nu sagde jeg godt nok, at vi skulle spille som øl. Ved du hvad, vi laver, vi starter simpelthen her. Vi ser om ikke, vi lige kan finde os en ruler hernede. Så hvis vi nu vælger Sardinien, det lyder som et rigtig godt sted. Så i stedet for at spille som Juri Gubbelnur of Kalleri, så går vi lige ind, og så siger vi, at vi vil gerne kreere vores egen ruler. Så det gør vi lige i stedet for. Spørgsmålet er så, vi skal nok ikke, vi vil helst gerne ikke være en pige. Og det er ikke fordi, at der er noget dårligt i at være en pige, men vi vil gerne være noget andet, og vi vil faktisk også gerne være katolikker. Sådan der. Nu er vi også katolikker, men vi gider ikke at være, så skal vi finde latiner, men vi gider ikke at være en sardin. Vi vil være en romer. Sådan der. Nu har vi vores romer, vi har, sådan. Nu har vi vores romer. Vi laver lige lidt om på det her år. Vi skal selvfølgelig have fundet os et navn til ham. Albinus, eller Septus, eller Aurelia, eller... ved du hvad, det han kommer til at hedde, det bliver lige Maximus Decimus. Nu skal jeg lige være helt sikker på, at vi får stavet det her korrekt. For ellers så vil det være relativt pinligt. Så det slår vi lige, vi slår lige op, sådan, så vi får det rigtige navn. For ellers så bliver det bare noget værre hø. Og så er der nogen, der kommer efter mig og bliver sure og alt muligt andet gejl. Så det dur ikke. Så vi skal lige sikre os, at vi får fundet det rigtige navn. Så sådan, så vi er helt sikre på, at det alt er, som det skal være. Nu tror jeg tror, vi er ved at være der. Vi skal være helt sikre på, at vi får stavt det rigtigt. Ellers så bliver det bare noget værre bøv. Så er der der. Maximus. Jeg havde faktisk næsten styr på det. Decimus. Så er der der. Så nu har jeg en Maximus. Maximus Decimus. Og så skal vi nok lige få fundet det andet hernede. Så har vi hernede, der har vi vores dynasty. Hvis vi trykker på den her over. Den der, customize. Dynasty. Sådan her, så kommer vi herind. Så kan vi også lige vælge, hvad vi skal have af vores navn heroppe. Sådan der, så fjerner vi lige det der, fordi vi skal have det rigtige efternavn, eller det rigtige navn herovre. Og det hedder han Meridius. Meridius. Så Maximus Decimus Meridius. Og hvis I ved, hvad det er for en figur, så må I meget gerne skrive det til kommentar nedenunder. Men så er vi nemlig helt sikre på, at I også har det. Så kan vi starte from scratch. Så trykker vi her på start from scratch. Så er der forskellige former for baggrunden. Så kan man vælge alt muligt gejl herinde under, hvis man nu skulle få lyst til det. Sådan så, at vi har noget. Men jeg tænker, vi vælger den der sorte. Og så skal vi lige have fundet os en farve. Og jeg tænker, vi går efter den røde. Og så kan vi vælge efter et layout. Så kan man vælge ad. Hvad skal man sige, I kan se, der er den der Fuelise herinde under, så kan man vælge, hvor mange af dem, der sådan ligesom skal være, om der skal være 2 eller 3 eller mega mange, eller om vi skal blande dem sammen med alt muligt andet gejl. Så nu kan vi rent faktisk lave vores eget banner. Vi vil gerne have os et andet emblem, og der er mega mange herinde under. Så viser den her op, hvad det er for en, der ligesom er sådan der til stede. Hvis vi trykker på den her lille knap hernede, så kan man vælge, hvad det nu eventuelt måtte være. Og der er rigtig mange ting, så der er abstrakt, det er alt det her, som vi sidder og kigger på nu. Det er alt det, vi sidder og kigger på nu. Der er simpelthen så mange. Der er også, hvis vi gerne vil vælge noget, der hedder, ja, hvis det bare skal være et dyr. Hvis det bare skal være et dyr, så kan vi vælge alt muligt. Og der kan man sige, der er det jo sådan lidt en tegning, alt efter, hvor nu skal sige, hvor vi er henne i verden, hvor man ligesom kan vælge nogen. Som der måske passer, altså for eksempel alle de her ørne her, de minder en lille smule, hvis jeg skal være helt ærlig, så minder de jo lidt om alle de tyske emblemer, og når vi kommer længere ned, så bliver det sådan lidt mere drageagtigt og anglo-saxians, og herover har vi nogle horse lords, altså heste til mongolerne, og
så hernede, der har vi jo flere løver og sådan nogle ting. Så det er sådan lidt, og hvis vi kommer endnu længere ned, så bliver det sådan norsk, eller altså norsk, og sådan nogle ting. Så det, jeg synes faktisk, at den her del her, den er super fin. For eksempel det der, det er jo det gamle konge. Og det er en ravn, hvis nu man skulle være i tvivl. Vi skal have fundet os et eller andet, og jeg tænker, romerne, de vil meget gerne bruge dyr. Så enten så skal vi have fundet os en ulv, eller så jeg vil lige ved sin sommerfugl, men det er, hvis ikke en sommerfugl, det er vist mere en flagermus. Vi skal ikke have flagermus. Jeg er ikke så super glad for flagermus selv, så, og det ser ikke ud som om, at der sådan lige umiddelbart er, de her dyr ikke er meget egyptiske. Sådan en skal vi kalde. Så vi skal lige have fundet en, som måske, eller Spiral Circles. Okay, der var, jeg skulle lige så sige, der var så kun en eller hvad. Der var så lidt flere. Det fede er jo faktisk, at hvis vi lige drejer ham her, vores lille fedus og noget, så kan vi se, det er der på vores emblemer, altså alt efter, hvor langt man nu er i forhold til, hvor man er henad. Så det er, når man er count, og det er, når man bliver, jeg mener, det er, når man er count, og det er, når man er duke. Eller altså alt efter, når vi sådan, altså vi starter med at se, nej, det passer ikke. Det passer ikke, det er jo forkert. Det passer til, når at vi ligesom starter, og så bliver den jo større, indtil at man ligesom, altså efter hver rang ens hus har, så stiger de her jo lige så stille og roligt i grader. Der må være et eller andet, hvor vi er man-made. Der må være noget, hvor du ligesom kan sige, at det må være, det virker romersk. Pas, vi ikke kan finde os et romersk symbol. Eller så må vi bare sige, at der, det ligner lidt romersk. Og så er man så færdig, så trykker man bare fint. Så så kommer vores emblem til sig sådan derud. Nu er vi godt nok hernede. Det kan man så også gå ind og lave om. Jeg ved faktisk ikke, om man kan lave det om til det, som vi har herovre. Start from scratch. Det kunne man måske godt. Så kan man vælge en anden farve. Og så kan vi tage layout på det samme, og så skal vi finde den der fugl der igen. Så er der så passer de to sammen. Det var faktisk mega smart. Nå, change appearance, det ser sådan set rimelig okay ud. Vi kunne selvfølgelig bare customize further, og så kan vi trykke på, jeg tænker vi trykker hovedet, ser sådan set meget fornuftigt ud. Han ser nydelig ud. Nå, vi skal have valgt os nogle, traits. Så vi starter lige med at skrue alderen lige en lille smule ned. Vi skal allerhelst ikke overgå 400, for så kan vi stadigvæk blive ved med at være det, som at de er nu. For ligesom at spare lidt på, så tager vi den der. Så skal vi have fundet os nogle personlighedsting. Still small boost, stewardship. Ja, det er ikke så ringt da. Stewardship går stadigvæk i forhold til, hvor mange domains vi rent faktisk kan holde. Så den vil ikke være så ringe da at have en lille bitte smule i. Og den flotter sig selvfølgelig hernede i stewardship hernede. Så hvis vi nu tager temperate, så tænker jeg faktisk, at den er rimelig okay. Da vi så måske også gerne vil have lov til at være lidt krigerisk, så skal vi måske have fundet ud af, om vi skal være brave. Så får vi noget mere martial. Jeg måske ikke så ringe da. Honest, det gider ikke at være. Den er mega nederen at have. Ligesom compassionate, han er. Så kan man ikke rigtig slå andre folk ihjel, og man skal opføre sig pænt og alt muligt andet gejl. Det gider vi ikke. Vi skal heller ikke have alle de her virtues, som, altså alle dem, der har en grøn firkant omkring, det ses som godt ved katolikkerne, og alle dem, der er en rød omkring, de er knap så heldige, hvis man er katolik. Karm er faktisk også rimelig okay, så får vi noget diplomati og sådan nogle ting, så. Diligent er rimelig lækker, også fordi så kan vi develop vores capital en lille bitte smule. Det giver måske, at vi får nogle positive, så den koster så 40, så er vi på 214. Det er sådan set okay. Så skal vi have fundet den, sidste. Jeg tænker, vi tager brave. Vi tager brave, så vi er temperate, vi er diligent, og så er vi brave. Det tænker jeg, det fungerer super godt. Nå, vi skal have også nogle, vi skal have også en eller anden personligheds trait her. Vi har stadigvæk nogle stykker, vi kan vælge mellem. Vi skal ikke være syge og dårlige og alt muligt andet. Skal vi skulle plus læring til, det kan vi måske ikke, diplomati eller athletics.
Vi kan også starte med at give os selv deres spedalske fra starten af. Det var måske, det ved ikke en hel, eller give os selv et tyfus eller et cancer, eller vi kan være blinde. Jeg kunne godt tænke mig, at vi for eksempel var quick. Det ville ikke være så ringe da. Quick er okay, så er vi simpelthen rimelig smarte. Og så kan vi vælge, så spørgsmålet er, om vi skal... inbred chances, altså det har vi ikke så meget behov for, men den kunne faktisk meget, meget fed at få ind i vores gymnastik allerede fra starten af. Så jeg tror, vi vælger, at vi også gerne vil være det. Så har vi stadigvæk lige lidt point tilbage, så vi kunne godt putte nogle flere nogen ind i et eller andet, og jeg tænker, at vi putter den ind i, vi putter den ind i læring, og vi kan stadigvæk få endnu flere. Stewardship gik ved at ringe ind, der er 92, diplomati måske er 96. Sådan, nu er vi lige præcis på 400, det må vi have, og så kan vi stadigvæk, det skulle gerne kunne lade sig gøre, fordi vi er kun på 400, eller så må vi, for at være helt sikker, nå, den ændrer sig ikke der, men vi er kun på 400, achievements are honorable in Iron Man when you are not you, when you have, det vil sige, hvis vi for eksempel valgte, altså vi kan jo godt vælge, man kan godt vælge Hercules, og man kan også godt vælge Beautiful, og man kan også vælge at være super genius-agtige ting, altså, men det gør bare, at så får man alt for mange point, og så kan man ikke rigtig tjene achievements. Vi kontrollerer lige den der, når vi er færdige. Så trykker vi Finalize, så er der der, så tror jeg faktisk, at vi er ved at være super fine. Ja, så er der, så skal vi lige ud igen, og vi klikker lige på Game Rules, og så slår vi, sikrer vi os lige, at den og den er slået til, og så trykker vi. Og vi har ændret stadigvæk ikke rigtige reglerne. Sådan der. Apply, og så siger vi start. Så er der Comus, Maximus, Decimus, of Caleria. Den starter vi bare safe. Så er der. Så skulle den gerne være klar. Så håber jeg selvfølgelig, at vi er klar til, at vi skal prøve at se, om ikke vi kan starte The Holy Roman Empire. Godt så kom vi ind her. Det var super fint. But anyways, nu er vi her. Vi har vores nye fiduser. Vi har virkelig. Jeg tror nok det er fordi at han er count. Så hedder han Comus Maximus Decimus of Galeria, og han er 18 år gammel. Han er virkelig godt, både fordi han er temperate, og så er han full-blooded, så der er ikke så ringt da. Vi har selvfølgelig ikke nogen kone, så der er lige nogen, vi har ikke nogen, der kan arve vores lille vinger. Vi har ikke lige helt chosen nogen lifestyles endnu, og så er vi selvfølgelig unmarried. Så det første vi måske skulle gøre, det var, at vi måske nok lige skulle få fundet os en kone. Og jeg tænker, at det ville være super praktisk lige at finde os en kone, som måske eventuelt kunne give os en eller anden form for alliance. Alliance Power ville være super fint lige at klikke her, så finder vi ud af, om vi kan finde en, som der kan noget. Spørgsmålet er, hvad vi sådan skal gå efter. Da vi kun er couch, så kan vi måske ikke få verdens største alliance. Men vi kan stadigvæk lige gå herinde under. Der er kommet lidt flere ting, som man ligesom kan vælge imellem herinde under. Der er selvfølgelig stadigvæk, om de skal være fertile eller infertile. Og de må jo meget gerne være fertile, det vil være super, super fint. Vi kan også sige, at herinde vi vil gerne have, at de skal have nogle gode gener. Det vil ikke være så ringe endda at have sig nogle gode gener. Så kan man selvfølgelig også vælge ad, om det skal være en form for seksualitet, de skulle have og sådan nogle ting. Men vi vil gerne, altså i teorien, så vil vi jo måske bare gerne have nogen, der er hetero. Seksuelle, sådan så at det fungerer fint, og så hvor de selvfølgelig også meget gerne, så kan man vælge mellem, om det skal være mænd eller piger, men det giver måske ikke, altså, når det nu er, at det meget gerne skal være, sådan så vi kan videreføre vores hus, så vil det måske ikke være så ringe plads, sådan der. Nu har vi i hvert fald nogle filters på herovre, og der er nogle enkelte stykker hernede, så vi kan få den der, en Amazonian, hun er godt nok fransk. Men det gør ikke noget, og hun har en high learning. Jeg tænker lidt, at det vi gerne vil gøre her til at starte med, mest alt fordi, at vi er så nye som muligt, så går vi efter noget læring. Hun er generous, og så er hun lazy, og så er hun frickle. Hun har ikke så meget læring hernede, den er godt nok lidt poor, men hun er Amazonien. Den vil vi meget gerne have ind i vores hus, og så er hun
relativt høj læring, så det vil ikke være så ringe da. Så jeg tror faktisk, at jeg ved ikke lige helt, hvor vi får ud af, okay, det går nok ikke så mange, men lidt har også ret. Jeg tror lidt, at du vinder, hvis jeg skal være helt ærlig. Der er selvfølgelig også den her, den vil heller ikke være så ringe, der er fingrene i. Der er også intelligens hernede. Jeg tror altså, at en Amazon pige vil være super fint. Det tror jeg gerne, fordi så kan vi få Quick, og vi kan få Probiotic, og vi kan få Amazonien ind i vores dynasty. Det tænker jeg ikke. Det vil ikke være så ringe da, så den tager vi. Det forslag, det sender vi afsted til, om de synes, at det kunne være en god idé. Super. Så er der. Så trykker vi lige her, sådan så det lige render igennem. Joik, så er der. Så har vi fået os en alliance, og vi har fået os vores første achievements. Ja, den har jeg vist nok allerede hentet ind. Hvis man nu gerne vil se, hvad det er for nogle achievements, man som eventuelt gerne vil have fingrene i, så trykker man på, så kan man trykke på escape, og så trykker man hernede, så kan man se, hvad for nogle former for achievements, der ligesom er til stede. Og der er nogle af dem, har jeg allerede låst op, og nogle af dem, der arbejder vi en lille bitte smule på. Den vi sådan lige arbejder på lige nu, hvis vi lige kan finde den, der tror jeg nok, den er hernede i et eller andet sted. Jeg ved ikke, hvad kingen... jeg tror nok, der er en, der hedder Restore the Holy Roman Empire, eller Restore the Empire, eller sådan noget, skal vi. Det er den, vi prøver på at gå efter. Men I kan se, der er rimelig mange, som jeg ikke har låst op for endnu. Og det er måske mest, fordi jeg faktisk har spillet måske lidt for meget Crusader Kings 3 med mods. Men den her gang har jeg valgt at sige, at vi ikke helt skal have mods med, så kan vi altid finde ud af, om vi skal lave noget med mods på et andet tidspunkt. Godt, vi skal finde ud af, hvad vi gerne vil... jeg synes godt nok, at jeg bevæger mig mega meget rundt. Så er der. Så tager vi lige Joe's Lifestyle. Vi har selvfølgelig godt nok valgt den der Marshall en, men jeg tror også, vi går herover til Lønning og kigger. Og sådan i umiddelbart, så tror jeg ikke, der er blevet lavet så meget om i forhold til de forskellige, de her trade skills og sådan nogle ting. Så jeg tror stadigvæk, det er lidt det samme, som der er sådan rundt omkring. Men jeg tror, at vi vil gerne gå efter skoller, og så siger vi select. Og vi har godt nok et pointer op, vi skal smide ind i den der, og den smider vi ind i Korsius Bill. Sådan der, den så er der faktisk meget fed. Der er nogle en mere, som der faktisk også skulle være ret fed at få fingrene i. Ikke her ikke, men det er jo snart noget, det bliver til. Men det må vi lige se til ad, om vi kan finde ud af. Der kan være, at vi kommer til at bytte en lille smule omkring. Augustus her vil heller ikke være ringe at få fingrene i, eller Patrick. Der er ikke blevet lavet så meget om i forhold til de der skills, men vi har fået også nogle flere knapper, for at være helt ærlig. Vi har selvfølgelig hernede, der kan vi se, at det er vores, hvor vi bor henad. Gå væk. Og hernede, der kan vi se, hvad for en lifestyle vi har, men så har vi fået den her, hvor vi kan åbne vores inventory. Og så kommer der sådan et fint billede herop. Så kan man sådan gå i gang med at bestille sig. Man kan bestille sig en krone, man kan bestille sig et svær, armor og en eller anden form for relic, altså en ring eller en scepter eller et eller andet i den stil, eller nogle forskellige former for trinket, som man kan få på. Men for ligesom at kunne gøre det, så skal vi have ansat også en antiquarial employee, og dem har vi ikke rigtig nogen af endnu. Og jo flere man laver, så kommer de sådan til at poppe op her henad, og så kan man have dem til at stå fremme, eller så kan man tage dem på, og så har man dem med sig, når man nu sådan bevæger sig rundt ude i verden, som man skulle forstå det. Derudover så har vi fået os den her ned. Der skal man sådan, at vi skal lige være konge, eller så skal vi jo være emperor, inden at den ligesom kommer til sådan at slå helt igennem. Hvis man nu vælger nogle af de andre, hvis vi nu finder, at der er en konge heroppe, vi har den italienske konge heroppe, så vi kigger op, så kan vi se, at for det første så kan man se, hvad for et sprog de snakker. Man kan se, hvad de har valgt at lave. Man kan kigge lidt på den her, så kan man åbne hans inventory, og så kan man se, om han har noget. Han har ikke rigtig nogen stumper endnu. Der er også den her knap heroppe i toppen heroppe. Så kan man trykke på den, og så kan man trykke på den, og så kommer man ind i... Så kommer man ind i hans hus. Så kan man ellers sådan kigge rundt herinde, hvad det er, at de evne sådan har. Det er deres trumværelse, og der kan man se, så sidder
dronningen Ildenbald af Italien, han nu kan se, at duk Konrad af Hyperbøgia, som er hans kansler, står herinde. Man kan se, at der er en gæst. Der er flere gæster herinde, så man kan se alle gæsterne herinde. Man kan se, at der er... Så kan man så lige føre rundt. Der var en courtier, som en af dem, der bor herinde. En gæst mere, en gæst, og der er også en gæst. Der var der ved hans, hans biskop, der var simpelthen hans datter, hun er 14 år gammel, men han er ikke selv lige på tronen. Og hvis nu at han havde nogle stumper, så kan man sådan zoome tættere ind på, så kan man se ad, hvor langt op de kommer i forhold til deres forskellige ting og sager. Så kan man også få lidt nærmere at kigge på dronningen af Italien hernede. Man kan også sådan begynde at finde ud af, hvad er for noget court language. Okay, så de snakker højtysk. Jeg ved ikke lige, hvad forskellen den er på højtysk og lavtysk og sådan nogle ting. Men sprog er også blevet til en del. Man kan se ad, hvor de ligesom arrangerer henad i forhold til verden. Og der kan man se, at denne world court, det er nummer 9 ud af 32. Så det vil sige, at der er eventuelt 32 former for konger eller emperors her i verden. Så kan man jo sidde og kigge på dem og se ad, hvad de er. Hvis de nu har nogle artifacts, de har så ikke rigtig nogen artifacts i deres kort nu, men så kan man lige ligesom blive displayet herinde i deres kort. Det gør de så ikke lige pt. Så hvis vi nu prøver at kigge på en af de andre hårde. Byzantine Emperor herovre, de var sådan rimelig højt op. De var jo grandyr nummer 5. Så kom vi til det byzantinske. Og igen, der har vi konen, og vi har en spymaster, og så er der nogle gæster igen herovre. Så de kommer til ligesom at plumpe rundt herinde inde i deres hus, sådan, så man kan se, hvad det er for nogle mennesker, der er herinde. Hvis man så igen trykker på den her, så får vi igen sådan deres status over, hvad det er for noget, de ligesom lever med. Der er forskellige ting, som man sådan ligesom kan arbejde sig frem imod. Og det kommer vi til at skal arbejde med. Det kommer vi til at skal arbejde med på vej henad. Og jeg kan se, at man kan komme helt op til at blive level 10 eller sådan noget stil. Så det er noget med... Ja, det skal vi have fundet ud af, hvordan og hvorledes vi lige får arbejdet os frem til det. Og så kan man igen klikke på, har de nogle artifacts? De har et eller andet her. De har en illustreret pistial stump, og det er Image of Edessa. De her stumper her, det er nogen, man kan gå ind, og så kan man peger på fornemmelsen af, at det er nogen, man kan komme til at låne, eller stjæle, eller tage fra dem, og så er der ting at sige. But anyways, nu er vi i hvert fald ved at være klar her, men eftersom at vi jo så har valgt at være romer, så skal vi lige have kigget ind på vores council her. Det må vi nok hellere lige få, det må jeg lige få rettet lidt op på, fordi at jeg tror ikke, at det er hele området her, der er der. Der er også blevet sådan, så at der er kommet lidt flere knapper til de her banditter her. For eksempel vores marshal, han har fået en mere, så han kan manage royal guards. Men der er ikke rigtig nogen royal guards lige nu, og vi skal have et grandeur level på minimum 3. Og der har vi ikke rigtig nu, fordi vi er ikke kongen. Men det må vi se, om vi kan være. Og vi kan også få ham til at increase control i vores land, men der er ikke rigtig behov for det. Så jeg synes faktisk, det er meget fint, at dem, som at der ligesom ikke er highlightet her, de er ikke, dem kan vi ikke rigtig bruge til noget. Så lige øjeblikket, så kan vi organisere vores her, eller vi kan træne nogle commanders. Heroppe, der kan vi bestå royal favors. Og igen, så skal vi have et kort grandeur på et eller andet level, og her er det så level 2. Så derfor så kan han ikke rigtig godt det. Vi er ikke kommet så langt, så vi kan integrate nogen form for titler, så derfor så kan vi lave intern eller udenlandsk diplomati. Vi kan indsamle skatter, eller vi kan udvikle vores country, eller vi kan promote culture. Så jeg tænker, vi må nok hellere begynde at promote culture. Så jeg satser på, at vi skal have promotet det der til, så det bliver romersk. Og så har vi selvfølgelig vores bishop op, og han er ikke sådan super glad. Så vi kan også begynde at konverte her rundt omkring, så det får vi ham lige til. Og så tror jeg faktisk også, at vi vil gå i gang med at sway ham. Sådan der. Så er vi hende, eller ham sat i gang med det. Så trykker vi lige på hende her. Du må gerne lave noget patronage.
i forhold til det, som jeg ligesom har gang i. Så er der der. Jeg ved faktisk ikke, om vi har en cursus belli til, så vi kan gå til angreb på det her oppe i toppen. Det må vi lige se til. Det finder vi lige ud af, hvis vi trykker på ham der. Det kan vi ikke, fordi vi har ikke nogen cursus belli på ham endnu. Det må vi da. Så kan det godt være, at du ikke lige skal lave convert culture, men at du skal fabricate et claim på den. Så der, det gør du fabricate et claim på den. Super. Så er der, så fabricator han lige claim. Det tager 2 år. Så det er jo ikke så rigtigt. Han har også en relativt høj learning rate. Men det ser ud som om, at langt de fleste af alle dem, der er herinde i vores kort, er sådan en super pæt, og det er ikke godt. Kan vi ikke demand for conversion af dig? Det vil hun ikke rigtig endnu. Det kommer nok stille og roligt derhenad. Vi kan trykke hernede, der vi kan ligesom ikke rigtig bruge den der knap til noget. Derudover, så har vi vores kort. Hvis vi trykker på den, så er der kommet en forfærdelig masse nye hernede. Der er stadigvæk vores læge, som vi ligesom kunne vælge. Der står også hernede, at hvis nu at man har en læge, så er den powerful agent i hospital Steams, eller Steam, altså ting, hvor man vil prøve på at gøre mig skade. Den er rigelig, den er ret vigtig at vide, så hvis nu man skal putte en ind her, så skal det jo være en, der er forholdsvis lojal overfor en. Så har vi vores aquarium, og her vi har en court tutor, som gør, at vi kan have vores børn til at lære sprog. Vi har en sesnil. Jeg ved faktisk ikke lige det. Control grows. Vi har nogle bodyguards. Vi kan hente dem ind, som vil sikre sig, at der ikke bliver begået mord mod mig. En bodyguard mere. Vi kan også have en personal champion, som vil kunne fight vores duels. Og så er der nogen hernede af, som vi ikke rigtig har fået. Vi har ikke nogen food taster, fordi vores hvad skal man sige, det er ikke højt nok endnu, sådan umiddelbart. Så der er nogle af dem her, dem vi ikke rigtig, vi har heller ikke rigtig sådan horses og sådan nogle ting. Så jeg tror nok, der er nogle af de her, de kommer lige så stille og roligt, som at vores korp bliver større og større og større. Så kan man få flere og flere og flere af de her ind. Der er jo mange, der er også en. Så hvis at vi finder et eller andet, som vi ikke kan lide, så kan vi lave dem til vores kort. Jester, eller vi kan få sådan en poet, eller musiker, eller vi kan også, hvis vi ikke sådan selv synes, at vi har rigtig meget lyst til at lave alle henrettelserne, så kan vi få nogle andre nogen til at gøre det. Og det tænker jeg sådan set, det er måske meget fint. Det må vi lige finde ud af. Problemet er lidt, de koster jo alle sammen en eller anden form for. De vil alle sammen have en eller anden form for månedsløn også. Så det er måske ikke så praktisk. Jeg tænker, at det første, vi måske gerne vil have snitterne i, det var, at vi ville gerne se, om ikke vi kunne finde os en, der måske kunne blive kort til session. Har vi nogen, der vil være super fint? Så når vi trykker på den, så popper alle dem op, der sådan vil være egnet til ligesom at være kort til sessions. Så kan vi vælge, hvem vi synes, det eventuelt må det være. Da vi ikke rigtig har nogen herinde, der ser ud som om, at der er sådan en hurdle-list eller sådan noget i den stil, så skulle man måske, så kan man også se ad, hvad er deres level i forhold til det her. Attitude, altså determines how effective they are for a specific court position. Hvor effektive vil de være i forhold til for eksempel at være læge. Vores kone, hun vil så være terrible til at være læge, og vores biskop-hop vil være poor. Jeg tænker, at det er nok bedre med poor, end det er med terrible. Så jeg tænker også, måske selvfølgelig for at gøre ham en lille smule mere glad, så tager vi vores, fordi vi er i gang med at sway ham, og han er 77 år gammel. Hvor var vi måske skulle overveje ikke at bruge alt for mange kræfter på ham, for at være helt ærlig. Så det kunne være, at vi skulle prøve at sway vores, han vil også være pure. Det gav måske mere mening at lave ham til noget andet. Og ved du hvad, vi tager ham, og så pointer vi ham til hvad. Så er der. Så er du det. Så hvis vi nu gerne vil have os en Aquarian, så vil Luna, det vil hun være okay til. Hun har også sådan lidt læring og sådan nogle ting. Så det tænker jeg måske, det er fint nok. Men nu begynder vi efterhånden at få brændt en del knaster af. Så er der. Så det får du lige lov til at gøre. Vi kan altid skifte dem ud igen. Hvis vi skal have sådan en kort tutor. Det ved jeg ikke lige helt ad. Hvis vi skulle have sådan en der, det kunne fx være vores knight.
Nå, vi skal heller ikke brænde alle vores penge af med det samme. Så er der, så er vi styr på det. Eller nu har vi i hvert fald kigget på det. Men der er rimelig mange ting i forhold til det her nye noget her. Og det, jeg synes, det er fedt, at man har fået nye titler. Nu har vi godt nok, nu har vi også en premium. Så kan vi trykke herinde, så kan vi et eller andet commission an artifact. Vi mangler godt nok en lille knaster. Cirka 54 penge. Så det må man lige sætte op, det er noget, vi sådan har lyst til. Jeg ved ikke, hvad hvis vi nu, hvad det koster at launch? Okay, 33. Jeg tror lige, vi skal lige spare lidt på knasteren. Military, så kan vi have os en lille bitte smule levels. Jeg tænker, vi vil gerne have noget. Jeg tænker måske, vi godt lige kan øge mængden af boostøtter. Det gør vi lige. Så er der. Og da vi så også er romere, så er det også, så vidt jeg lige husker, så tror jeg, at det er os, der er House of Fate. Og man kan se, at da vi så har valgt romer, så kommer alle de nye kulturer, de kommer med en forskellige traditions. Man kan sige, at de har en latinsk heritage, så kulturacceptance baseline, den er plus 20. Så har vi vores sprog, det er latinsk sprog. Så vi kan lære andre former for sprog, det tager vi lige kigge på. Og så er det martial only men, okay, så det er kun mænd, der kan være commanders og knights. Og så har vi nogle romerske, hvad skal man kalde det, effekter og sådan nogle ting, som der ligesom kommer ind, så vil lige sige, det er vores code of arms osv. Når man så har vi nogle fighting formation, som vi ligesom kan vælge ud fra. Vi har Eastern Roman Legacy, vi har Heretic Hierarchy, vi har vi kan godt lide at være poeter, og så er det legal. Så er der. Man kan godt hernede delegate from Roman culture and create a new culture. Your culture is not persistent at least in one country of your realm. Så vi skal lige have converted det her område hernede, så vi bliver lidt lidt smartere. Vi har så selvfølgelig stadigvæk alle de her ting her, som vi ligesom kan begynde at kigge lidt lidt smule på. Men da vi ikke rigtig de nederste hernede, der kan vi ikke rigtig vælge nogen af, fordi vi ikke rigtig sådan til stede i de områder. Men vi starter ud med at have Onegos og nogle forskellige ting og sager. Men altså, det er sådan set ikke så ringe endda. Jeg tænker, der noget af det, vi gerne vil have gang i, det vil nok være sådan noget som Mustering Ground, så vi kan få os lidt flere Man of Arms. Men det kræver lige, at han bliver færdig med at promote kulturen hernede, sådan så at det bliver til romersk kultur i stedet for. Det kommer til at tage 13 år, inden han er færdig med det, men han er heller ikke verdens sejste steward. Har vi ikke en, der er bare lige en anelse bedre? Nej, det har vi sjovt nok ikke. Jeg har heller ikke nogen, der sådan er ret meget bedre til at være marshals og sådan nogle ting. Så, det kan godt være, at vi skal overveje, selvom ikke vi kan få inviteret nogle nye folk ind på et eller andet tidspunkt. Lige pt. Så tjener vi 9 stykker guld. Der er en speciel bygning hernede i County of Calum. Der er en mine, som kommer til at tjene os 3. Det er lidt derfor, vi har valgt det her, fordi jeg tænkte, det var et godt sted at starte. Vi kunne selvfølgelig godt have valgt et eller andet herovre på den her side herovre. Det er virkelig helt. But anyways, vi kan også begynde at kigge på, at eventuelt, hvis vi nu lige klikker på vores kone her. Jeg ved ikke, om hun er flyttet ind endnu. Det tror jeg ikke helt. Men hvis vi nu lige højre klikker, så kan vi lære hendes sprog. Fordi hun snakker jo fransk. Så hvis vi trykker på den, så kan vi også igen kigge på French Heritage og different from your culture. Okay, så fransk det er lidt anderledes end vores kultur, men det er der ikke så meget. Det er jo. Så kan det være, at vi skal prøve noget andet sprog. Jeg ved ikke, hvis vi nu trykker på pave. Han er italiensk. Det er også anderledes end vores sprog. Det er godt nok latin heritage. Så jeg tænkte måske, at det kunne man måske godt. But anyways, jeg tænker, vi kan godt begynde. Tiden den går allerede. Så tiden den går. Jeg blev lige enig med mig selv om, gad vi rent faktisk bruge tid på at svæge ham. Måske ikke helt til at starte med. Jeg tror måske, vi vil starte med at svæge vores spymaster i stedet. Så starter vi med at svæge hende.
Så er der lige mere svag i hylden lige lidt smule, så kan det måske være, at vi måske rent faktisk kan få en converter. Sådan så vi kan slippe lidt bort fra alle de der folk, der, som der ikke er sådan, hvad skal man sige, super, super venlige over for os. But anyways, jeg tænker faktisk, at det var sådan en rimelig god start på vores nye Crusader Kings 3 afsnit. Hvis I rigtig godt kan lide det her, så kan I jo vise det super, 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 det vil jeg smide videoen her. Like. Hvis I har nogle kommentarer eller et eller andet i forhold til det, som vi er i gang i, så er I naturligvis rigtig hjertelig velkommen til at komme med dem. Og hvis I spredte den her til min kanal, så er rigtig hjertelig velkommen til. Jeg håber, I kommer til at nyde det her lige så meget, som at jeg sådan set kommer til at nyde at sidde og lave det. Vi får måske ikke verdens hurtigste start, men vi får i hvert fald en start på det her Crusader Kings 3, som jeg tænker, det er dog måske en meget fin måde lige at få startet lidt op igen på noget, på noget Let's Plays her på min kanal. Og jeg har en idé om, at vi måske nok kunne komme til at bevæge os en lille smule væk fra nogle af de andre ting, så jeg har en idé om, at jeg faktisk gerne vil tilbage og spille nogle af de spil, som jeg rent, som jeg oftest vender tilbage til, som jeg synes er mega, altså som jeg synes er sjovere at spille. Jeg håber selvfølgelig, at jeg er med på det. Vores kone er blevet gravid. Så kan det være, at vi skal have os en ny Maximus Decimus. Hvis I har nogle super fede romerske navne, som I tænker, den kunne vi tage med ind i det her, så er I selvfølgelig rigtig hjertelig velkommen til at skrive det ned i nogle kommentarer. Hvis I har en kommentar til det, som vi er gang i, så er I naturligvis rigtig hjertelig velkommen til at komme med. Og hvis I spørger mig til min kanal, så husk endelig at trykke på den lille røde knap, hvor du stopper ned på. Og når jeg trykker på den der lille røde knap, hvor du stopper ned på, så husk også at trykke på klokken lige ved siden af, så er I nemlig sikker på, at I får en notifikation hver gang, at der kommer en ny video fra min side. Indtil næste gang, husk at passe rigtig godt på jer selv og på hinanden. Mit navn, det er Kasper Kram. Vi ses til meget mere. Crusader Kings 3.